Hej, Lars Andersen her. Det hele skal ikke handle om skat eller om politiet, så nu skal det handle om politiets efterretningstjeneste. De udgiver jo nemlig hvert år sammen med Center for Terroranalyse en rapport, der taler om, hvad trusselsniveauet for Danmark er, altså for den danske stat, det danske samfund, de nu lige hvordan de ser på det. Men den udgiver de hvert år, og det er et meget godt indblik ind i, hvordan myndighederne tænker. Jeg tænker ikke, at meningen med, at de udgiver det, er, at den skal læses på det, sådan kan man sige, metaniveau. Jeg læser det på. De udgiver det nok for, at man læser det sådan en til en for at se, hvad truslen er. Men det er egentlig også meget interessant at se på, hvad de skriver om truslen, fordi det siger noget om, hvordan staten tænker, hvordan staten opererer, og hvordan øhm, statens, kan man sige, håndlangere opererer og tænker om deres, politiske modstandere. Så ligesom sidste år, så tænker jeg at læse den, ikke i sin fulde udstrækning, men jeg tænker at læse det, der handler om antimyndighedsekstremisme. Det er jo det, som de nok opfatter mig og også jer som. Så det er ret interessant at se, hvordan vores modstandere opfatter os. Og det kan den her rapport altså hjælpe os med. For der står også en del ting mellem linjerne. Selvom de naturligvis ikke nævner navne og den slags ting, så kan man alligevel læse nogle ting ud af den i forhold til, hvordan staten og statens efterretningstjeneste ser på mennesker, der har et lidt anstrengt forhold til statsmagten og det statsmagten, de og laver. Så lad os se på, hvad de skriver, og jeg vil hoppe alting over, undtagen det om antimyndighedsekstremisme. Rapporten er fuldt ud øh, tilgængelig. Jeg kan linke til den hernede i, øh, i øh, kommentarerne eller i beskrivelsen til videoen, er det jo nok nærmere. Og så kan I selv øh, læse den, hvis I er interesseret i, hvad de mener om højre venstre, øh, islamiske terrorister og det ene og det andet. Men jeg vil altså kun koncentrere mig om det, jeg synes er umiddelbart mest spændende. Så lad os komme i gang med at se, hvordan de ser på anti-myndigheds antimyndighedsekstremister. Og det er jo faktisk det, som jeg ser mig selv som, fordi jeg er imod myndighedsekstremisme. Derfor er jeg vel naturligt nok en anti-myndighedsekstremist. Det er nok ikke helt sådan, de vurderer ordet, eller de definerer ordet, men det er i hvert fald sådan, jeg ser på mig selv. Det er egentlig meget sjovt at se på det på den måde. Nå, lad os komme i gang med at se på, hvad de skriver. Den kommer fra CTA og PT, Vurdering af trusle mod Danmark, og det er sørme fra marts 24. Det ville være irriterende, hvis jeg kom til at læse den fra sidste år, selvom der nok står en del af de samme ting. Vi kan se, at det hele, det vi beskæftiger os med, handler om noget fra side 26, men lad os først læse forordet om antimyndighedsekstremisme. CTA vurderer, at terrestrusslet for antimyndighedsekstremister i Danmark øh, fortsat er i niveauet begrænset. Antimyndighedsekstremisme har udviklet sig fra i høj grad at have været drevet af narrativer forbundet med myndighedernes indsatser i forbindelse med covid-19-pandemien. Og ja, det er også rigtigt nok, at når myndighederne går fuldstændig krasat på basale frihedsrettigheder, de Øh, kommer efter folk, der sejler i kajak rundt i Københavns Havn, øh, seks mennesker, eller går en tur i fældeparken, seks mennesker, så kommer de efter folk, eller for eksempel øh, en person, der sad og drak øl sammen med sine ti venner hjemme i privaten, men det var jo i hans garage, det øh, gjorde politiet også nogle slemme ting ved og øh, greb ind over for den her frihed så det er jo klart, at når myndighederne gør sådan noget, så kommer der et modtryk. Det er sådan set ret naturligt, og jeg tænker da, at PET de burde også erkende, at det er sådan, verden hænger sammen. Øh, til at være, nu at være kendetegnet, tegnet af flere parallelle, bredt om omskiftelige dagsordener, hvilket medvirker til, at det antimyndighedsekstremistiske miljø fortsat er aktivt. Og jeg kommer til at sige antimyndighedsekstremist sindssygt mange gange i, det her, øh, i den her video, så I kan næsten begynde at tælle nu. Dagsordnerne tager udgangspunkt i aktuelle problemstillinger, der oftest fortolkes i en konspirationsteoretisk ramme. Og når vi læser det her, så skal vi også være sådan ret ops på, hvordan de definere ordene. Når de siger konspirationsteoretikere, så mener de egentlig langt hen ad vejen bare ting, som de er uenige med. Det er et ord, som mainstreamen, som magthæverne og magthævernes håndlangere i stor udstrækning egentlig bare har opfundet til at diskreditere dem, der ikke bryder sig om det, de går og laver. Så en man konspirationsteoretiker, og så kan man ligesom sælge den idé til herre og fru Hakkebøf, der så kan sidde og sige, U. Uh! Nej, det er konspirationsteoretikere. De er jo helt gal på den, fordi de er konspirationsteoretikere. Så det er sådan, de bruger ordet, og det skal man nok være ret ops på, når man læser en skrivelse som det her. Nå, hvor de forbindes med med voldseligitimerende narrativer. Og hvis der er noget, der forbindes med voldslegitimerende øh, legitimerende narrativer, jamen så er det da statsmagtens agerende i alle mulige forskellige sammenhænge, specielt under covid-19, hvor den jo brugte statsvold mod folk, der for eksempel ville til frisøren, eller mod frisører, der godt ville klippe folk uden at spørge Mette Frederiksen om lov. Så i virkeligheden så er det jo statsmagten, der legitimerer vold. Det er bare statsvold, og så mener de, at det er fuldstændig i orden og legitimt. Men hvis der er nogen, der for eksempel vil forsvare sig imod angreb på friheden, jamen så vælter korthuset fuldstændig for dem. Sådan øh, sovsen den klumper, alle de der ting, og så er det bare forfærdeligt og voldslegitimerende. Eksempelvis opfatter nogle antimyndighedsekstremismer regeringen som illegitim, Ja, yeah, man kan sige, at der er forskellige afarter af det. Jeg opfatter jo altid enhver regering som illegitim, når den krænker den private ejendomsret. Men man kan sige, at selv hvis man var minarkist, altså selv hvis man gik ind for en begrænset lille statsmagt, sådan en nattevægteragtig statsmagt så kan man ret hurtigt komme til at opfatte regeringen som illegitim, når den for eksempel begynder at bryde ind hos folk, der sidder og drikker øl i en privat garage, eller som øh, jeg og Rasmus Søndergaard gjorde, eller Rasmus gjorde, han afholdt en fest, hvor vi var 10 mennesker, og så kom politiet jo også talstærkt til stede for at afbryde den her fest under covid-19. Så ja, øh, man behøver ikke at være total anarkist for at opfatte det som illegitim øh, magtanvendelse, så er det da klart, at der er nogle fornuftige mennesker, der er begyndt at opfatte regeringen og staten og statens håndlangeres handlinger som illegitime. Øh, hvorfor den straks bør straffes af folket? Mm, ja, det synes jeg da, når folk begynder at gå helt balalaika på din frihed, så synes jeg da godt, at man må øh, sådan, øh, yde et eller andet modtryk. Har, der har i mange år eksisteret et stort antal konspirationsteorier igen. Det legitimerer mere øh, modstanderen på forskellige områder. Men den nye teknologiske virkelighed kan narrativer, der tidligere har eksisteret adskilt, nu både kommercialiseres og samles via internettet til et fælles sprog og verdenssyn, som driver antimyndighedsekstremisme og de dominerende fjendebilleder i miljøet kommercialiseringen drives både øh, af den måde, visse virksomheder bag sociale medier fungerer på, og af enkelte personer, som har gjort udbredelsen af konspirationsteorier, og i øvrigt faktuelt usande narrativer til en levevej. Så man prøver af al kraft i det her øh, afsnit, og det legitimerer modstanderne af de her overgreb på friheden. Øh, og man siger også, at det er faktuelt usande narrativer, der spredes, så i stedet for måske at øh, sige, at der nok er en pointe ved, at øh, det nok ikke er så smart at angribe friheden, øh, begynde at overvåge folk i samarbejde med NSA, begynde at rode folk i øh, underbukserne efter en plante, alle de der drakoniske, totalitære ting, som staten beskæftiger sig med, i stedet for at ligesom adressere det, at nå ja, det er jo nok det, de er imod, så prøver man at sende øh, det signal om, at det er usande narrativer, at de her konspirationsteoretikere, de lever af, altså, de lever simpelthen, de har en skør opfattelse af verden, de er i en eller anden form for psykose, der på ingen måde kan forklare eller legitimere deres handlinger. Så det er egentlig sådan lidt en, kan man sige, en, en gammelkendt strategi fra regimers side, det er at prøve at sælge deres modstandere som... Løgnere og egentlig også som en form for psykisk syge, der bare sådan ikke forstår, hvordan virkeligheden end hænger sammen. Det er selvfølgelig ikke lige så galt nu, som det var i det gamle Sovjetunionen eller den slags ting, men dengang og i de regimer, der kunne øh, dissidenter, altså bare folk, der var imod, at styret brugte vold mod fredelige mennesker, der kunne de meget, meget nemt finde sig selv på en eller anden sindssygeanstalt et eller andet sted i Sibirien eller wherever, fordi styret simpelthen bare stemplede dem som, som sindssyge, og det er jo meget nemmere at sige, at nogen er sindssyge, end at forholde sig til deres egentlig fuldstændig legitime indvendinger imod det, som styret går og foretager sig. Fri debat og mulighed for kritik, for kritik af myndighederne er en fundamental del af demokratiet. Når det er da ret nok, at de siger, at fri debat øh, trods alt er en, øh, en fundamental øh, del af demokratiet, så kan man jo bare sige, at det er jo meget øh, sjovt, at. Ligesom vi taler nu her, der er der en person, der er blevet dømt syv dages betinget fængsel for at have en side med vidtigheder på nettet, som han er, ja, som han er altså bare blevet dømt for, fordi han er jo racist. Så han må i hvert fald ikke komme med sit besyv og komme med vidtigheder, der egentlig også, som jeg læser det, og anklageskriftet er jo i udgangspunkt hemmeligt, det kan man ikke sådan lige få adgang til, der er anklageskriftet sådan, at man har tiltalt ham blandt andet for at gøre grin med ISIS-terrorister er det nu racisme? Altså man prøver hele tiden at lave den her øh, udvidelse af, af bestemmelsen og komme igennem med flere og flere indskrænkninger af ytringsfriheden. Og hvis vi tager et øh, eksempel fra udlandet, så er J.K. Rowling, altså forfatteren til Harry Potter-serien, hun er jo i vælten nu, fordi hun øh, med vilje har overtrådt deres nye, drakoniske, forfærdelige bestemmelse, der siger noget om, at man ikke må sige, at øh, en kvinde egentlig er en mand, hvis det er en kvinde, der øh, opfatter sig selv som en mand, altså er sådan transseksuel, er, har lavet en transition og alle de her ting. Så i England, UK, der er man altså begyndt at komme efter folk, der simpelthen bare misgender, altså fejlkønner folk, fordi uha nej, så er de altså bare øh, så sårede, at politiet skal komme efter dem og sandsynligvis sætte dem i fængsel, så øh, det her med, at fri debat og mulighed for kritik af myndighederne er en fundamental del af demokratiet, ja, det siger de. Men i virkeligheden så er ytringsfriheden et eller andet sted langsomt på vej i skraldespanden. I kontrast til dette kan spredning af bevisligt usande narrativer. ja, der er nogen, der spreder bevisligt usandne narciver, men der er altså også nogle der, mennesker, der bare er utilfredse med, at deres basale frihedsrettigheder bliver trampet helt åndssvagt på. Okay, og konspirationsteorier har potentiale til på sigt at erodere troen på myndigheder og demokrati? Ja, når myndighederne opfører sig meget, meget dårligt, når de forhindrer folk i at drikke øl i deres egen garage, eller de for eksempel forhindrer Rasmus Paludan i at holde valgmøde, fordi politiet tænker, nej, nej, det er for farligt, at han får lov til at have politiske aktiviteter, som der skete for et par år siden, Jamen, så selvfølgelig eroderer det da Troen på myndighederne og demokratiet, det behøver der ikke at være usande narrativer omkring. Det er sådan set bare ret faktuelt. Og en politisk uenighed om, hvad myndighederne egentlig bør beskæftige sig med, det behøver man ikke at blande de her usande narrativer ind i, men det kan de rigtig godt lide at gøre i den her rapport, fordi det er jo et politisk partsindlæg fra statsmagtens side, der gerne vil male modstanderne som enten skøre eller som løgnere. Truslen for ekstremister kan dermed manifestere sig ved direkte voldelige angreb rettet mod primært enkeltpersoner eller i en trussel rettet mod det demokratiske fundament i samfundet på længere sigt. Jamen altså indtil videre, så er det myndighederne og demokratiet, der har rettet meget direkte fysiske angreb imod øh, folks friheder. Det er jo ikke sådan rigtig været omvendt. Modstanden imod de her ting har jo været ret tandløs i virkeligheden og ikke proportional på nogen som helst måde. Det er myndighederne, der er aggressoren her, det er altså ikke folk, der går igennem Københavns gader med nogle skilte, og måske også endda kaster nogle kanonslag, hvilket de nok burde lade være med i virkeligheden. Men det er også ikke dem, der er det egentlige problem, men det vil de her mennesker bag CTA jo rigtig, rigtig gerne male billedet af. Flere lande i Vesten har valgt at opdele truslen for antimy antimyndighedsekstremismer i en angrebstrussel samt en trussel rettet mod det demokratiske fundament i samfundet på længere sigt. CTA vurderer, at der i Danmark aktuelt eksisterer en situation, hvor truslen fra voldelig antimyndigheds fra et voldeligt antimyndighedsekstremistisk angreb er begrænset, men hvor der samtidig er en latent trussel mod demokratiet på længere sigt. Jamen det, der er en latent trussel imod demokratiet på længere sigt, det er Myndighedernes fuldstændig negligering af, at borgerne faktisk bør have nogle frihedsrettigheder. Det man kalder negative rettigheder. Retten til at forsamles, retten til at gå til frisøren, retten til at kunne ryge en plante i fred, retten til at kunne fortælle en racistisk vidighed, retten til alle de der ting, som egentlig er øh, det, som det der liberale demokrati går ud på, hvis man bare sådan spørger folk for en 30-40 år siden, hvis de lå værd med at gøre de ting, så vil de også lade være med at være en trussel mod det her øh, savnomsbundne demokrati på længere sigt. Men det ser ikke ud til, at de gør det. Det ser ikke ud til, at de griber i egen barm. Hele skylden er på os, altså på jer derude, der er utilfredse med tingenes tilstand. Det er ligesom det er som, når man er til parterapeut eller sådan noget. Man kommer aldrig rigtig nogen steder. Hvis man hele tiden bare siger, det er din skyld, det er dig, der er forkert på den, det er dig, der er forkert, jeg har fuldstændig ret, og du tager fuldstændig fejl. Man kommer en del længere, hvis man sådan lidt griber i egen barm og tænker, hmm, har jeg måske også en del af skylden i det her problem, der er opstået? Og det virker absolut ikke til, at PT og CTA de, de uh, bruger den strategi. Nå, det var, hvad der stod om antimyndighedsekstremisme i foråret, så lad os køre ned til side, jeg tror det var 26, hvor vi har noget om antimyndighedsekstremisme. Vi starter med definitionen, som de bruger. Antimyndighedsekstremisme er et, ikke, øh, er et ikke ideologisk og ofte konspirationsteoretisk fællesskab, som helt eller delvis afviser, af, som en helt eller delvis afvisning af eksisterende nationale og internationale myndighedsudøvende institutioner, der legitimerer og accepterer anvendelsen af vold for at opnå politiske mål. Jamen igen, hvis der er nogen, der legitimerer og øhm, bruger vold til at opnå politiske mål, så er det jo statsmagten. Det er jo sådan hele deres, øh, deres modus. De bruger vold mod befolkningen for at opnå deres politiske mål. Og det behøver man ikke at være særlig øh, ekstremistisk for at tro. Det er jo lige nærmest definitionen af, hvordan statsmagter fungerer. Sammenfatning, når nu er vi allerede i sammenfatningen, det, bruger vi bare. Vi kører med det. Sammenfatning. CTA vurderer, at terrortruslen fra antimyndighedsekstremisme fortsat er i niveauet begrænset. Ja, ja, det har vi hørt. Antimyndighedsekstremismen i Danmark har udviklet sig i høj grad fra at være drevet af modstand mod restriktioner, der fulgte covid-19-pandemien, til at være kendetegnet af flere parallelle bla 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 bla. Det har vi ligesom været inde på. Det fortsat høje aktivitetsniveau er primært drevet af toneangivende og dagsordenssættende aktører med mange følgere online. Og her behøver man ikke at være særligt selvoptaget eller sådan øh, alt for meget ananas i egen juice til at se, at det her nok også er myntet på mig. Det er ikke kun myntet på mig, selvfølgelig ikke, men jeg er nok helt klart en af de mennesker i Danmark, som PT har kigger den rettet mod, når det gælder antimyndighedsekstremisme. For jeg passer jo med beskrivelsen, jeg er sådan relativt toneangivende i forhold til danske forhold, og øhm, jeg har relativt mange følgere online. Altså den sidste måned har jeg vel omkring 200.000 afspilninger på min YouTube-kanal. Så i forhold til, hvor lille jeg er, så har jeg en eller anden form for dagsordenssættende funktion i forhold til sådan at være en army of one. Så der kan man se, at øh, nå, det er sgu nok blandt andet mig, de tænker på her. Disse aktører er i stand til at dirigere og aktivere deres følgere til handling og derigennem skabe øh, intensivt negativt fokus på, på specifikke personer. Ja, det er jo sådan set rigtigt nok, men når man som statsministeren eller Barbara Bertelsen eller man som navngivende patiente vælter rundt og tager sig åndssvagt og krænker fredelige menneskers fred og frihed, Jamen, så er der altså ikke noget galt i at sætte, en, øh, negativ, øh, sætte et negativt fokus på de her mennesker. Det er da helt i orden, altså, når man sigter folk for at lave spicy memes med, med politiet, som, øh, som jeg har gjort, eller i hvert fald viderebragt noget af og blevet sigtet for, øh, så er det da helt i orden at rette noget opmærksomhed mod de mennesker, der rent faktisk gør de her ting. Så, så er det er da rigtigt nok, at jeg har, kan man sige, en eller anden blød magt til at sætte en dagsorden og dirigere eller i hvert fald gøre opmærksom på nogle ting. Øhm, og det er der absolut ikke noget galt i, men det er ligesom om, de mener, at det er et gigantisk problem. Det er jo, øh, nej, det må man ikke. Det ville være bedre, hvis undersorterne, hvis subjekterne bare holdt deres kæft og gjorde, hvad der blev sagt, og så måske stemte en gang hvert fjerde år maksimalt. Øh, de søger ikke nødvendigvis selv at anvende vold, men skaber og spreder Propaganda, det er jo også en af de her ord, som er negativt lavet i forhold til at male modstanderen som en, øh, en, en slemmer fyr. Og, øh, og det er da rigtigt nok, at øh, jeg på en måde... Skal Gaber-propaganda, altså det er politisk vinklet materiale, der har til formål at få folk til at tænke anderledes politisk, sådan at de tænker mere som mig. Men altså hvis der også er noget, der er propaganda, så er det præcis det, vi sidder og læser nu. Det er også propaganda, bare fra den anden side. Men det kan man nok ikke få de her mennesker til at indse, i hvert fald ikke officielt. Så det er et propagandaskrift, vi læser nu. Og ja, man kan godt sige, at det, jeg sidder og laver til jer nu, også er en slags propaganda, men altså, det går begge veje, det her. Konspirationsteorier og trusselsbærende narrativer på gængse platforme som Facebook og YouTube. Sådanne narrativer kan karakteriseres som ekstremisme, ekstremistiske, da de legitimerer vold og dermed kan anspore til voldsanvendelse. Jamen, det er ikke ekstremistisk at sige, at man godt må forsvare sin frihed imod mennesker, der angriber ens friheder. Det er ikke ekstremistisk, det er sådan set bare sundt, og jeg tror også, man bliver et sundere menneske rent mentalt, hvis man anser sig selv for en person med rettigheder, og man faktisk har ret til at forsvare sin frihed. Det kan godt være, at man ikke gør det rent fysisk, for det er pissefarligt, det vinder jo, de har en masse mennesker med pistoler, der kommer efter en, det har vi jo set, men altså bare det at tænke på sig selv som et frit menneske, det kan faktisk godt være en meget, meget sund psykisk øvelse. Så jeg, jeg mener ikke, det er ekstremistisk på nogen som helst måde. Øhm, da det legitimerer vold, øh, det er dermed muligt, alt er muligt, at trusselsbærende narrativer kan medføre indirekte påvirkning af truslen. Ved indirekte påvirkning af truslen eksisterer der ikke noget speci nogen specifik opfordring til angreb. Til gengæld kan den samlede sum af for eksempel trusler på sociale medier samt markant negativ medieeksponering medføre en, en potentielt personrettet måludpegning. Jamen, de er jo selv udenom det. Hvis de opførte sig pænt, hvis ikke politiet angreb folk, der lovligt filmer politiet, og hvis ikke for eksempel den uafhængige politiklagemyndighed, som jeg har dækket i en håndfuld sager, er fuldstændig ligeglade med videofilmede klare lovovertrædelser, jamen så kan det være, at folk var knap så interesseret i at have de her personrettede øh, trusler eller de her personrettede negative kommentarfelter på de sociale medier, selvfølgelig hænger de her ting jo mega meget sammen. Ved indirekte påvirkning af trusler eksisterer der ikke en, en eksplicit opfordring til angreb. Til gengæld kan den samlede sum af eksempel Når det har vi været igennem. <coughs> Denne dynamik kan således indirekte medvirke til, at enkelte personer udpeger sig mål for angreb. Jamen så opfører jeg pænt så tror jeg, at truslen går i sig selv i virkeligheden. Et sådan angreb kan afhængig af omstændighederne have karakter af terror. Uha, det er også et øh, meget ladet ord, så hvis man på en eller anden måde gør modstand mod det, så er man sgu nok bare en terrorist. En videre kan nativerne potentielt også medvirke til at erodere tilliden til at myndighederne og, til myndighederne og samfundets institutioner på længere sigt. Ja, man vil der virkelig være dumt, hvis man i tiden nu her har blind tiltro til demokratiske institutioner og til institutionerne, altså når institutionerne går totalt amok, løber amok på ens frihedsrettigheder, både hjemme, men vi ser også udviklingen i Europa, som jeg nævnte med, med racismelovgivning og kønslovgivning i, England og The United Kingdom, jamen so så er det da klart, at det eroderer tilliden til, at de vil os det bedste. Det er da lidt naturligt. Det mest sandsynlige antimyndigheds- ekstremistiske terrorangreb i Danmark er et angreb, der udføres af en solo-terrorist eller en solo-frihedskæmper. Det er jo lidt afhængigt af, hvordan man kigger på de her ting. Eller en mindre gruppe af personer, der potentielt er påvirket af trusselsbærende narrativer, som typisk spredes online. CTA vurderer, at aktivitetsniveauet... I det fysiske antimyndigheds ekstremistiske miljø generelt er lavere i dag end under covid-19-pandemien. Ja, det er jo rigtigt nok. Der går ikke folk på gaden og demonstrerer imod forskellige ting nu. Det var sådan en ting, der var, det var, sådan en ting, der var borget ret meget af covid-19-undertrykkelsen, øhm, som de udsatte os for. Men at den fysiske del af miljøet kan genaktiveres af en eventuel fremtidig opfattet krisesituation, opfattet krisesituation er også et meget... Øh, det er en sjov måde at ligesom frame det på, fordi man kan da om noget sige, at det var myndighederne, der lavede sådan en opfattet krisesituation i forhold til covid-19, fordi der var jo ikke i virkeligheden nogen særlig stor krise, hvis man ikke var gammel, tyk, syg, og i øvrigt ved et relativt godt helbred, så var truslen mod en selv, eller ens familie, eller andre, eller samfundet. Meget, meget, meget lille. Så det er jo dem, der er specialister i at hoppe fra krise til krise, og så bruge kriserne til at hele tiden skære en skive af din store, eller efterhånden lille, frihedspølse. Så igen, de peger en finger mod os, eller mod deres politiske modstandere, dem der måske gerne vil have noget frihed, men der er jo tre fingre der peger tilbage mod dem selv, for de er jo specialister i at opfinde krisesituationer og enten gøre det værre eller i hvert fald frame det som noget der er langt værre end det i virkeligheden er. Uh, da, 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 da. CTA vurderer, at det mest sandsynlige mål for antimyndigheds ekstremistisk terror i Danmark er enkeltpersoner, som f.eks. politikere, myndigheds- og fagpersoner eller institutioner eksponeret i et antimyndigheds ekstremistisk narrativ. I det antimyndigheds ekstremistiske miljø findes der flere dominerende ja, findes der flere dominerende konspirationsteorier herunder vedrørende påstået skjulte eliter, der blandt andet knyttes til eventuelt Øh, eller til seksuel børnemisbrug. Ja, det er der nogen, der, der tror på. Jeg er ikke en af dem, der er hoppet på den her vogn. Jeg tror, at en del af det det er det er det rene gargelak. Og selvfølgelig er der også dele af bevægelsen, som jeg i hvert fald opfatter som gargelak. Men det er jo så dem, de fokuserer al deres energi på, for at få hele bevægelsen, hele bevægelsen, der gerne vil have lidt, en lille smule frihed, en lille smule privatliv. De vil gerne male os alle sammen som de størst mulige gargelakker, terrorister, løgnere og generelt halvpsykotiske mennesker. I det antimyndigheds ekstremistiske miljø findes der flere dominerende konspirationsteorier. Herunder bla bla bla, det har vi været igennem. Miljøet er aktuelt særligt fokuseret på konspirationsteoretiske narrativer om eksistensen af en jødisk elite. Det er jo fordi, der er den her Israel-Palæstina-konflikt. Så man kan jo se på det som, øh, som delvist sandt. Altså lad os se på USA for eksempel. Der er der en jødisk elite, der har rigtig meget politisk magt. Selvfølgelig er der det. Det ville være idiotisk at sige, at der ikke er det. Og man kan også sige, at jøderne i Danmark, og dem har jeg ikke noget imod. Jeg har noget imod. Nok den israelske stat og hvad de gør, det er jeg ikke særlig vild med, men det skal videoen ikke handle om. Og jeg vil i virkeligheden hellere have, at jeg ikke burde tænke på det, fordi grunden til, at den mellemøstlige konflikt, der kommer til Danmark, er jo, at der er masser af mellemøstlige mennesker i Danmark. Så øhm, konflikterne kommer til Danmark, hvor de egentlig bare burde holde sig langt langt væk fra Danmarks grænser. Det er det egentlige problem. Det er jo i min optik udlændingepolitikken, der er problemet. Men nok om det. Men i hvert fald, der er. Øhm, åbenbart en øh, sådan en vibe af, at hvis man synes, der er en jødisk elite, eller der er et eller andet form for øh, en politisk påvirkning fra, øh, fra jøder, jamen så er man sikkert også bare gakkelak. Konflikten mellem Israel og militante grupper i Palæstina øh, har i dele af det ekstremistiske miljø blandt andet forstærket antisemitiske fjendebilleder om øh, opfattede jødiske eliter mere om emnet C-side side 8 og 9. Det gider vi ikke at læse mere om, sådan set. Trusselsbærende narrativer Trusselsbærende narrativer kan karakteriseres som ekstremistiske, da de legitimerer vold og dermed kan anspore til voldsanvendelse. Jamen, det er jo det, staten gør. Det er det, staten er eksperter i. Vi som antimyndighedsekstremister, altså øh, ekstremister, som folk, der altså er imod myndighedsekstremisme, vi er de rene og skære amatører i forhold til trusselsbærende og voldslegitimerende narrativer, der er staten altså på en førsteplads, og vi er vi er helt ude af billedet altså. Vi er i bunden af fjerde division, i forhold til det her øh, den her øh, måde at se verden på. Udbredelsen af trusselsbærende narrativer har betydet at truslens frihedsmyndigheds ekstremisme. Ekstremister kan manifestere sig ved voldelige angreb rettet mod primært enkelte personer eller i en trussel rettet mod demokratiske fundament i samfundet på længere sigt. Er det er ligesom, de gentager sig selv rimelig meget i den her øh, rapport. Man skulle tro, de fik deres løn per ord, de skrev eller sådan noget. antimyndigheds tager udgangspunkt i almene og faktuelle problemstillinger, der kan have bred appel i samfundet. For eksempel at kunne sidde derhjemme og drikke øl sammen med sine venner. Jeg siger det bare. Det er nok noget, der er vigtigt for i hvert fald nogle mennesker i Danmark. Disse emner fortolkes ofte i en konspirationsteoretisk ramme. Nej, det behøver de ikke at gøre. Man kan bare tage de ting, myndighederne gør, på face value og kritisere dem uden at tænke nogen som helst konspirationer ind i. Man behøver ikke opfinde fjender, som enten ikke er der, eller man ikke er sikker på at er der. Man kan bare se, hvad de konkret gør, og så nøjes med at kritisere det. Det er rigeligt materiale til at blive temmelig sur på statsmagten og deres håndlanger. Uh, der kan jeg bredere op på hele samfundet. Disse emner fortolkes ofte i en blablabla-forbindelse med trusselsbærende narrativ, der eksempel kan omhandle, at regeringen opfattes som værende illegitim. Ja, det vil jeg sige, at den er specielt, når den gør de her ting. Og derfor skal straffes af folket. Det synes jeg også er noget, vi har læst før. De har brugt rimelig meget Ctrl-C, Ctrl-V i det her øh, de her skriv. Uh, hvis regeringen eller staten generelt anses for illegitim, kan de potentielt også skabe accept af at bekæmpe disse institutioner med voldelige midler. Ja, det er en relativt lige til konklusion at træffe, hvis man anser nogen som værende totalt illegitime. Ja, det er rigtigt. QAnon-konspirationerne, der stammer fra USA, er et eksempel på et trusselspil bærende narrativ, som kan anspore til folk. Disse konspirationsteorier siger, at der findes en global korrupt elite bestående af blandt andet politikere, embedsmænd og fremtrædende erhvervsfolk, der er pædofiler og tilbyder satan. Okay, jeg var med indtil øh, Pædofiler og Tilbyder Satan kom, fordi selvfølgelig findes der, der en global korrupt elite af politikere, der bliver valgt ind, blandt andet i USA, fordi de har støtten af våbenindustrien og af store industrier, der køber sig til statsmagt og dermed korrumperer den politiske proces. Det er vel nærmest sådan bare øh, definitorisk sandt, at det foregår sådan, men de skal lige forgifte brønden ved at sige, som der tilbyder Satan og drikker babyblod. Det er en meget, meget gennemskuelig måde at male sine modstandere på den værst tænkelige fasong. Og det er så bare det, de gør her. De prøver at forgifte brønden i forhold til, at ingen skal kunne se på modstandere af regimet som værende kloge, fornuftige mennesker, der egentlig bare har fået nok af noget, som er helt rimeligt at få nok af. Da, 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 satan, i en dansk kontekst, kontekst kom indflydelsen fra QAnon til udtryk i forhold til den heds og de trusler, der i 23 blev fremsat mod skuespilleren, blandt andet en kendt dansk figur fra BørneTV. Jamen, det er pladen fuldt det her. Jeg har faktisk ikke læst det før, og det her det er selvfølgelig onkel Rej de hentyder til, som de bruger til at illustrere over for herrefro Hagebøf, som er deres primære publikum, magthæverne også, som er en slags øh, elitær herrefro Hagebøf, de bruger den her situation med onkel Rej, altså ham, der for åbent skærm sådan spredte ben for børn, væltede rundt i dameundertøj, og i øvrigt blev betegnet af anmeldere, som ikke er mig, som bare sådan roste ham for at være pervers. De bruger altså det eksempel på, at folk blev sure over at blive tvunget til at finansiere upassende børneunderholdning. Det bruger de ligesom til at fortælle omverdenen, at de her mennesker bare sindssyge. Se, de er imod en børneunderholdningsvært de glemmer bare lige at fortælle, at den her person faktisk gjorde nogle ting, der var ret grænseoverskridende. Og hvis I vil, vil, se min video om det, så hop ned i beskrivelsen til videoen. Jeg håber, jeg kan huske at linke til den, fordi dækningen, mainstream-mediernes dækning af Onkel Reigate var fuldstændig uærlig og unyanceret. De solgte det bare som om, at han der bare havde lavet det aller, allerbedste og mest milk toast børneunderholdning der overhovedet ikke på nogen som helst måde var kontroversielt, de viste jo slet ikke de her klip af ham, der faktisk hvor han havde en grænseoverskridende opførsel som børneunderholdning, det viste de slet ikke de prøvede bare at sælge det som om at dem der var imod onkel Reje de var skøre, de var fuldstændig lige til at indlægge og sætte i fængsel og den slags ting og det passer jo bare ikke helt. Det er ikke hele historien. Men igen, så vinkler man det i den her propagandaskrivelse fra PET og CTA, som om, at man er skør, hvis man havde nogen som helst andel i at være kritisk over for onkel Reje. Det er så gennemskueligt. Det er sådan lige ud af Josef Goebbels playbook nærmest. Uh, figuren blev anset for at være delagtig i, hvad der opfattes som udbredt grooming af børn og pædofili. Jamen det ved jeg ikke helt, om det var eller det ikke var, men i hvert fald var det meget grænseoverskridende børneunderholdning i forhold til, til små børn fra 3 til 6 år, som er målgruppen for det her såkaldte underholdning. Narrativerne om den påståede udnyttelse af børn blev trådet med QAnon-teorierne også rettet mod myndighederne. Ja, for det er myndighederne, der finansierer Onkel Rege igennem øh, det, der før var licensen, men som bare nu er en skattefinansieret betaling til den her mastodont, ude på ammer altså Danmarks Radio, de får jo bare pengene kørt ind på paller, som er tvunget ud af mennesker, der ikke nødvendigvis er særlig enige i, hvordan det er bruger pengene. Så i virkeligheden, så tager man pengene fra folk som, som mig og som dig derude, kan jeg se sikkert, og bruger dem på at lave indhold, der fuldstændig bryder med vores moral og værdiopfattelse. Og det bliver folk faktisk også en lille smule sure over. Jeg er ked af at sige det, CTA og PT, når man bliver tvunget til og finansiere undergravelsen af sine egne værdier, så kan man faktisk godt blive en lille bitte smule sur. Ja, sådan er det. Udviklingen i Vesten. Antallet af ekstremistiske terrorangreb i Vesten er faldet fra 22 til 23. Der har i midlertid været en række hændelser, der ikke har karakter øh, af voldelige personangreb. Ekse eksempelvis seks ildforsættelser på skoler i Belgien, som myndighederne mener kan være forbundet med ekstremisme og konspirationsteoretiske narrativer. Det kender jeg ikke noget til, men okay, nu nævner man bare et eller andet i Belgien, som man siger måske kan have noget med det at gøre. Whatever, jeg ved det ikke. I sagskomplekser blev øh, et skoleprogram med seksualundervisning blandt andet opført som myndighedernes indførsel af et pædofilt system og som en plan for at få børn til at skifte køn. Jeg ved ikke noget om den her sag, men jeg ved da i hvert fald, at øh, at nogle mennesker øh, finansieret af Københavns kommune faktisk har lavet sådan noget ret øh, kønsdysforisk propaganda. Det dækkede jeg og øh, min podcast podcastmarker i vores... Øh, i vores podcast Ytringspligt på et tidspunkt, hvor normstormerne, det var det, de hed, jeg skulle lige sidde og rode rundt herinde i bøtten, det var normstormerne, der var finansieret af kommunen og dermed skatteyderne, der havde et ufatteligt venstreorienteret og meget sådan øh, pro-LGBT, øh, øh, lidt meget gakket syn på verden, så jeg kunne da bare sådan øh, fra toppen af, af bevidstheden her, trække et dansk eksempel ud, hvor det faktisk er sådan, at myndighederne har finansieret ting, der går helt imod hvad bare øh, en lille bit smule konservative mennesker måske synes er en god idé i Danmark. Så ja jeg øh, tror da gerne, at noget lignende har fundet sted i Belgien, men det prøver de at sælge her som om, at folk bare skører c 2 vurderer, at identitetspolitiske spørgsmål herunder særligt emner relateret til køn og seksualitet har været en fællesnævner for flere antimyndigheds hændelser i Vesten. Ja, altså, ligesom situationen lige nu i, i Skotland, i Edinburgh, der er J.K. Rowling jo i far for at blive anholdt af politiet for at have kaldt mænd for mænd. Så det kan da godt drive en vis utilfredshed, øh, vurderer jeg, når myndighederne begynder at sige til folk... Du skal spille med på folks fremforstillinger, og hvis du ikke gør det, jamen så kommer vi og anholder dig. Og det kan det godt være, at det er øh, nogle det som stødende, at de ikke vil lege med på det her med, at nu er jeg altså en kvinde, så du skal kalde mig en kvinde. Jamen sådan er livet, sådan er life. Folk kalder også mig for alle mulige sindssyge ting på nettet, og det må jeg bare leve med simpelthen. Ja, det er rigtigt nok. Man skal faktisk nogle gange leve med, at der er en fare for at blive stødt og krænket. Det er altså ikke en opgave for bevæbnede mænd at komme og rette op på. Det må queer-segmentet måske også finde ud af. Måske finder de ud af det på et tidspunkt. Who knows? På bagkant af den chikane, som sundhedspersonale og myndighedspersoner oplevede i forbindelse med myndighedernes håndtering af covid-19-pandemien, har flere lande i Vesten konstateret generelt øget fjendtlighed mod myndighedsrepræsentanter. Call me surprised. Hvorfor må det kan være? Hvorfor må man kan være utilfreds med myndighedsrepræsentanter i Vesten? Bare fordi de vil komme og anholde en kendt børnebogsforfatter for at have kaldt en mand for en mand? Ja, hvem kunne dog have forudset det? Uh, du, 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 du. En lignende tendens afspejles også i Danmark, hvor, hvor for eksempel nogle offentligt ansatte må gå med overfaldsalarmer som følgende af en stigning i antallet af chikanetilfælde og trusler. Jeg mener faktisk Barbara Bertelsen, hun havde pt beskyttelse på et tidspunkt, men altså hvad, hun havde da også bare hjulpet med at trampe danskernes frihed under fod. Så selvfølgelig skulle vi da have fundet os i det, uden at gøre noget som helst, det er klart. CTA vurderer, at det er muligt, at denne stigning til del skal være forårsaget af antimyndighedsekstremister spredning af trusselsbærende narrativer, der udpeger myndighederne og deres repræsentanter som en del af en illegitim eller ond elite. Jamen, jeg kan faktisk ikke se, at myndighederne i nogle tilfælde er andet end en illegitim eller ond elite, når man ser på, hvad de faktuelt gør og har gjort ved folk. Altså, syv dages fængsel for vidtigheder, det er bare noget, der er sket enten i dag eller i går. Er man så ikke en lille bit smule ond, og er det så meget mærkeligt, at der er nogle mennesker, der gerne vil ligesom blive hørt og, og, øh, og øh, hørt sige, det her det er altså bare ikke i orden, men altså fra CTA's og PTS perspektiv, der er det helt sindssygt. Trusselsbærende narrativer er ofte rettet mod politikere og andre offentlige personer. Ja, selvfølgelig er det det, når det er dem, der ligesom er repræsentant for de her ting, som de gør mod befolkningen. Omfanget af trusler og deres karakter kan medføre adfærdsændringer hos den enkelte modtager af trusler, der for eksempel begrænser sin synlighed i den offentlige debat, eller vælger helt at indstille sit politiske engagement. Jamen er det dårligt? Er det egentlig dårligt, at mennesker, der vil trampe rundt på basale og klassiske frihedsrettigheder, liberale frihedsrettigheder, er det godt, at de begrænser deres virke? Jeg vil sige, ja, det er måske ikke så dårligt i virkeligheden. Når trusler og sikane herunder og med afsat i ekstremistiske narrativer, altså I ved ekstremistiske narrativer, som ikke er blevet sat i fængsel for at fortælle vidtigheder, super ekstremistisk, medfører et øh, såkaldt chilling-effekt, kan det medvirke til at erodere en helt central forudsætning for et demokrati. Jamen, hvis forudsætningen for et demokrati er, at myndighederne kan tage sig fuldstændig åndssvagt uden konsekvenser, Jamen, skal man så være meget for demokrati? Altså, nu er jeg ikke demokrat, jeg er imod demokrati af grunde, I kan se alle mulige steder. Det skal jeg ikke sidde og underholde med her. Men er det en dårlig effekt, at dårlige mennesker begynder at tænke sig om i forhold til, hvad de udsætter befolkningen for? Nej, det synes jeg egentlig ikke er tilfældet. Øh, uh, når no, kolon, at fri debat baseret på fakta kan ske uden frygt for repressalier. Jamen det er jo ikke bare fri debat det her. De her mennesker gør jo konkret fysiske ting imod folks frihedsrettigheder. Det er jo ikke bare, at de sidder og skriver klummer i weekendavisen og Berlinske Tidene og på Facebook. De gør rent faktisk det, at de sender bevæbnede mænd efter folk, der ikke har gjort noget som helst. A.K.A. lave misgendering i Skotland, fortælle vidtigheder i Danmark eller lave et meme med politiet i Danmark, som jeg også er blevet sigtet for. Det er jo ikke bare det, og debattere og have en fri meningsudveksling. De her mennesker har taget det til next level, altså de har sendt myndighederne fysisk efter folk, der ikke har gjort noget som helst forkert. Man kan sige, at de har gjort noget, nogen har måske gjort noget, som nogen øh, finder anstødeligt, eller som dårlig smag, eller et eller andet i den retning. Men altså, det er ikke indfortydende med, at man skal sende bevæbnede mænd fra politiet efter folk der gør de her ting og udøver deres friheder. Så øhm, man kan sige, at øh, skal man leve i frygt for repressalier, hvis man øh, tramper rundt på folks basale frihedsrettigheder? Jeg vil ikke sige, at man skal brokke hvis man møder en eller anden form for modstand. Lad os bare sige det sådan. Det antimyndighedsekstremistiske miljø i Vesten og Danmark anskuer ofte den opfattede, den opfattede samfundselite gennem antisemitiske konspirationsteorier. Jamen det er der givetvis nogen, der gør. Hvilket danner grundlag for en hybrid, hybridisering hy med højere ekstremistiske miljøer, idéer og handlemåder. Så altså de mener, at antimyndighedsekstremister, de er måske sådan, det de egentlig nok skriver, det er, at de siger, at nå, men de nok også bare går sammen med nazister. Det er vel egentlig bare det, der står her. Okay, så mangler vi den her boks. Hybridisering, eksempel. Okay, så kan vi se, hvad det er. Øhm, der kan ske en række overlap mellem højre, og, øh, højre og antimyndighedsekstremismer. Det er det skyldes, at konspirationsteorier har en fremtrædende rolle i begge miljøer, og der er et sammenfald i fjendebillederne herunder i forhold til jøder, lgbt personer og myndighederne. Igen så tager man bare ting, og så blander man det lidt rundt i en stor gryde, og så får det hele sådan en lidt brun farve. Særligt antisemitisme kommer dog til udtryk på forskellige vis. For højere ekstremismer er antisemitismen funderet i racespørgsmål, mens Mens antimyndighedsmiljøet er fokuseret på konspirationsteoretiske forestillinger om en, opfattet, om en opfattet jødisk elite, men typisk ikke jøder generelt. Forskelle angående racespørgsmålet betyder, at der ikke sker en fuldstændig sammensmeltning af de to miljøer jeg er ikke sådan uenig i det her. Altså, de her mennesker, der har lavet rapporten, kan jo godt tænke, de tænker bare ud fra deres myndighedsekstremistiske perspektiv. Højere ekstremister påvirker særligt antimyndighedsekstremistmiljøet ved, at foretage, ved at forsøge at radikalisere og rekruttere personer, der på den ene end der på den ene side ikke i forvejen abonnerer på højere ekstremistisk ideologi, men som på den anden side må anses for stærkt kritiske over for myndighederne og andre overlappende fjendebilleder. Ja, men det er heller ikke forkert, sikkert. Omvendt ses det, at centrale aktører inden for antimyndighedsmiljøet formår at virke dagsordenssættende i en grad, der også påvirker højere ekstremisternes aktuelle fokus. Det tror jeg heller ikke som sådan er forkert. Der er mere, og vi tager det hele sgu, for jeg synes, det er vigtigt. Det antimyndigheds-ekstremistiske miljø, og jeg er snart træt af at sige det ord, i Danmark består hovedsageligt af enkeltpersoner, da-da-da, hvem må det kan være, blandt andet, øhm, mindre fysiske grupper af personer samt større virtuelle fællesskaber med negative opfattelser af myndighederne. Modsat andre ekstremistiske miljøer har dette miljø ikke en samlende ideologi. Hævner en fast, et fast defineret mål ud, fra, øhm, ud over modstanden mod myndighederne som er ret øh, legitim og forståelig, øh, som jeg har sagt før. Antimyndighedsekstremistiske aktiviteter tager i stedet typisk udgangspunkt hos enkelte individer, der handler på baggrund af personlige motiver, men forestilling om, at de tilhører og repræsenterer en større gruppe af ligesindede, der kæmper for folket. Og de bruger folket i sådan en øh, selvfølgelig et øh, citationstegn, fordi de vil godt delegitimere det lidt. De vil jo gerne fortælle øh, historien om, at man i hvert fald ikke kæmper for folket. Derfor nævner de ordet i de her øh, citationstegn. Miljøet er derfor stærkt påvirket af individuelle opfattede negative oplevelser med myndighederne, der fortolkes ind i fællesskabets bredere fortælling. Det er heller ikke helt forkert. Vi ser det bare fra to forskellige vinkler. Fællesskabet bygger samtidig på den udbredte overbevisning, at de deltagende individer sammen kan indføre et rigtigt demokrati. Ja, her taler man så helt indlysende nok ikke om mig. Uden at, det dog, at der dog er enighed om, at det indebærer, jamen måske indebærer det bare et demokrati, en styreform, der ikke begår grove overgreb på borgernes frihedsrettigheder. Måske er det bare det, man øh, hentyder til, det er da meget muligt, og er det så slemt i virkeligheden. Jeg vil da foretrække den slags demokrati og den slags styreform, lad os bare sige som Schweiz eller et eller andet sted, der ikke helt gik lige så gargalagt som myndighederne i Danmark er gået. Vil jeg foretrække det frem for det demokrati, vi har nu? Ja, helt bestemt. Altså, det perfekte er det gode, værste fjende, og hvis tingene kunne blive 20% bedre, I'll take it. Uh, but, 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 but. Som, følge, uh, som følge, af den manglende samling kan, kan det antimyndighedsekstremistiske miljø karakteriseres som et løst netværk præget af en meget lav formel organiseringsgrad, og det tror jeg egentlig er vores styrke langt hen ad vejen, at det er ikke, man ikke bare kan rate et eller andet kontor og så finde det store kar øh, kartotek med antimyndigheds-ekstremister og så dermed øh, have fod på gruppen. Det er meget, meget decentralt organiseret, og det er faktisk en ret effektiv måde at organisere eller ikke organisere en slags modstand mod myndighederne på. Det er ret svært at gøre noget ved, når folk egentlig bare handler af egen motivation, af egen overbevisning, fordi de godt vil have sig noget mere frihed for eksempel begrænset fysisk gruppedannelse og en høj grad af uformel netværksdannelse online. I dag er det antimyndigheds-ekstremistiske øh, miljø i Danmark primært aktivt online, og udviklingen i miljøets konspirationsteorier og fortællinger foregår hovedsageligt virtuelt. Sociale medier og andre virtuelle fora både åbne lukkede, og lukket bruges for eksempel af antimyndighedsekstremister til at fremsætte truende bemærkninger om offentligt fremtrædende politikere og myndighedspersoner, samt at udbrede konspirationsteoretiske og trusselsbærende narrativer. Udbredelsen af disse narrativer foretages ofte af toneangivende og dagsordensættende aktører, og der tror jeg altså igen, uden at være ananas Juice, så er jeg nok en af dem, som har en... Øh, et sådan et kartoteksted i øh, PT store udtræksskuffe, som de står og bladrer i og laver notater på. Det ville overraske mig så hvis PT ikke på en eller anden måde havde kig på mig. Og ja, øh, der foregår en høj grad øh, på gængse sociale medier, YouTube. Den vedvarende og massive spredning medvirker til, at antimyndighedsekstremismer i Danmark kan ramme en relativt større potentiel målgruppe. Ja, tak til det centrale store medier som YouTube, der rigtig nok er drevet af ret venstreorienterede mennesker fra USA, men som også er med til at gøre, at personer som mig kan komme ud og få et kæmpe publikum, hvilket jo er positivt set fra mit synspunkt end hvad der er tilfældet for andre ekstremistiske miljøer. Det øger desuden sandsynligheden for at påvirke sårbare og let påvirkelige individer til at begå voldelige handlinger. Så man prøver også at sælge den her påvirkning, som blandt andet jeg udsætter jer for, eller I måske også udsætter andre for på jeres sociale medier. Man prøver ligesom at gøre det til, at vi nok bare påvirker svage, skrøbelige, dumme mennesker til at gøre dumme ting. Og det er også en måde at ligesom øh, sætte os i et negativt lys på. Det antimyndighedsekstremistiske miljø anvender i høj grad alternative nyhedskilder. Ja, fordi det viser sig jo blandt andet under COVID-19 og alle mulige andre øh, eksempler, blandt andet Uncle at de ikke-alternative nyhedskilder faktisk enten lever for os, eller fordrejer virkeligheden så meget, at man faktisk slet ikke kan genkende sandheden i forhold til det bare se på Onkel Rejegate, se hvordan myndighederne, eller hvordan både myndigheder og, ja, det er jo en myndighed sådan set, og, og TV2 og mainstream-medierne, de behandlede den her sag, de havde det mest unyancerede billede af, hvad der egentlig var sket, og når man kun så deres udlægning, så kunne man faktisk slet ikke forstå, hvad der skete, så selvfølgelig går folk der til alternative nyhedskilder, når de ikke alternative nyhedskilder svigter enormt groft. Selvfølgelig gør folk da det. Særligt materiale for konspirationsteoretiske internationale virtuelle fora. Miljøet finder derfor ofte inspiration i konspirationsteoretiske strømninger fra andre vestlige lande, som anvendes i en dansk kontekst og danner udgangspunkt for et ekokammer. Igen et ord til at vise, hvor slemme vi er. Det er et ekokammer. Det som myndighederne har med deres mainstream-medier, det er jo bare faktuel, objektiv information. Men det som vi har, det som jeg sidder og, og laver nu sammen med jer, det er et ekokammer. Hvor antimyndighedsekstremister umodsagt opbygger, bekræfter og forstærker hinandens verdenssyn. Ja, jeg bliver da modsagt i høj grad på Twitter blandt andet øhm, hele tiden, så jeg ved ikke rigtigt, om jeg er helt umodsagt. Selvfølgelig er jeg umodsagt her på min egen YouTube-kanal, fordi jeg kan sidde og have den her lange monolog, så selvfølgelig er jeg da umodsagt der, men er resten af medierne ikke også temmelig uimodsagte, når de sidder og laver deres indhold, så gælder det ikke begge veje det her? Det synes jeg CTA vurderer i den sammenhæng, at det er meget sandsynligt, at det antimyndigheds-ekstremistiske miljø vil være modtageligt for konspirationsteorier og eller misinformation. Igen et af de her øh, ord, man skal være meget varsom med, når man støder på, fordi det, de kalder misinformation, er i virkeligheden bare meget tit information, de ikke kan lide. Øhm, information, de er uenige i, eller en vinkling af informationen, sand information, som de ikke kan lide. Så hvis man siger for eksempel, at øh, ansigtsmasker under covid-19 nok ikke virkede særlig godt, hvilket der var meget, der tyde på, at de ikke gjorde, jamen så var det misinformation, og så skulle man da bare skrælles fuldstændig af sociale medier og sættes i sådan en virtuel skammekrog, hvor man aldrig nogensinde mere kunne høres fra. Det er sådan, de bruger ordet misinformation. Det er ting, de bare ikke kan lide at høre. Det er ting, der maler et politisk narrativ, for at bruge deres åndssvage ord, der maler den her historie om, at de nok ikke har ret, det er meget tit karakteriseret som misinformation. Så tag jer i agt, når I læser og hører det her ord fra myndighedernes side, fra mainstreamens side. Der spredes med det formål at destabilisere det danske samfund. Nej, jeg tror ikke, der er så mange, der måske vil destabilisere samfundet som sådan, men der er nok mange, der gerne vil destabilisere den stat, der begår vilde overgreb på dem, både her og andre steder i Vesten. Det er samtidig sandsynligt, at udenlandske begivenheder eller handlinger kan have en afsmittende effekt på det antimyndighedsekstremistiske miljø i Danmark. Firkant. Så gider jeg ikke at læse mere, for nu begynder det at være den her slags suverænitetsbevægelser, som egentlig også har lidt en øh, ting at gøre. Det rimer lidt på såkaldt antimyndighedsekstremisme. Men jeg har gennemgået det, som jeg synes, jeg vil gennemgå i den her video. Netop det, at. PT ikke griber i egen barm. Myndighederne ser øh, det hele på en meget, meget ensidig måde. De kalder det, vi laver for propaganda, men det er det, de laver også. Og så synes jeg egentlig også, det er meget interessant, næsten også morsomt, næsten at kunne læse sig selv ud af den her rapport. Altså, at det er toneangivende enkeltpersoner i Danmark, der driver det antimyndighedsekstremistiske miljø. Det er jeg nok en af. Det er jeg sikker på, at PT også mener, men jeg kan aldrig rigtig få det at vide. Jeg har faktisk engang søgt om øh, sådan noget indsigt i, om de havde ulovligt registreret materiale på mig, og det fik jeg bare at vide efter lang, lang tid. Nej, men de havde ikke noget ulovligt registreret materiale, så jeg er temmelig sikker på, at de i virkeligheden har en del materiale om mig, fordi jeg passer lige præcis ind i det, som de skriver i deres afsnit her. Det var min lange video for i dag. Tak fordi I så med, lyttede med. Vi ses i næste video, og hvis I vil støtte mit arbejde for mere frihed og for negative frihedsrettigheder, altså for den slags frihed, som egentlig bare er at blive ladt være i fred, så kan I støtte mig igennem det link, der nede i beskrivelsen til videoen på Subscribestar. Det er helt frivilligt i modsætning til f.eks. DR's finansiering. Tak for at se med. Vi ses i næste video.